Hej hej, mit navn er Brian, du lander på Den Danske brumbas min kanal, velkommen til... I dag. Jeg starter med at sige så meget, at mit øh, garageprojekt... ja tak. Jeg kan starte med at sige så meget, jeg kan starte med at sige så meget, jeg kan starte med at sige det her følgende. Mit garageprojekt driller mere, end jeg havde regnet med. Jeg står ude i badet på et tidspunkt, og så tænker jeg, hmm, der er noget galt, der er et eller andet galt, jeg kan mærke det, jeg kan mærke det, jeg kan mærke det. Og ganske rigtigt. Jeg har øh, taget to stykker glas af samme, øh, samme, bredde, og så har jeg sat to andre stykker glas ind oven på de her og stødt op til det her. Så det vil sige så, at når jeg nu så på et tidspunkt skal have det sidste stykke glas på, så kan det ikke lade sig gøre. Det går bare i ged, lad os sige det sådan. Så jeg har valgt at så sige, mm, remake, redo. Den laver lige om. Det er en brøler. <laughs> det var sådan set en af ting, jeg havde til at, til at i dag, øh, til at snakke om, og til at sige, ja, man kan ikke forvente andet fra Brian. <laughs> øh, nej, det tænker, det tænker, jeg faktisk ikke, man kan. Det er ligesom om, jeg skal altid lave et eller andet bøvl i mine projekter, og hvorfor, det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke, og, jeg, og det frustrerer mig faktisk lidt. Frustrerer mig en lille smule. Ikke så meget. En lille Hvis du nu gerne vil se en vlog fra mig, og du havde muligheden for at være med til at bestemme en form for, for, handling, eller information, eller forløb, eller et eller andet i den her. Hvad kunne du så godt tænke dig, at det egentlig skulle være? Har du nogle forslag? En mm, uff, forslag af en eller anden art. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at høre fra din side af. Så hvis du vil og dumme nogle kommentarer ned i kommentarfeltet, det er fæ. Det kan jeg godt lide. Det vil jeg bare sætte stor pris på. For så ved jeg ligesom, hvad jeg skal gå ud fra i handling. Når jeg tænker vlog, så, så synes jeg at jeg lavet det på stykker, og det er ikke sikkert at, at det er at det er måden at gøre det på. Garageprojektet. Checklist. Wing Godt. Har du spørgsmål? Har, har du spørgsmål til hvordan jeg laver min klip? Så må du også gerne smide sådan en spørgsmål ned i, i kommentarfeltet. Har du, har, du spørg, har du spørgsmål til mig som person? Så som eller hvad spiser jeg til morgenmad? hvor gammel er jeg? Hvad som, hvad som helst. Så må du også gerne lige dumpe uh, en kommentar ned i kommentarfeltet, fordi så skal jeg med mere lave sådan en af de her. Nu siger jeg det ikke, fordi vi snakker som sagt dansk. Ellers så kunne jeg have lavet det på en anden kanal. Så jeg kalder det spørgsmål og svar. Så jeg vil jeg gerne lave en video omkring det, hvor vi deciderer at tage en hel portion spørgsmål fra jer af, samler dem i en video, og så kører vi det igennem. Nogle vil kalde det noget andet, og det ved jeg godt, men nu er jeg altså som sagt nu er jeg som sagt dansk, og så tænker jeg, at det tror jeg bare, vi prøver at holde den til så. Så det var spørgsmål. Checklist. Uh. Har du spørgsmål til, hvordan jeg laver min klip? Nede i kommentarfeltet. Sådan. Så er jeg sikker på, at jeg fik det med i hvert fald. For eksempel, hvor har jeg boet igennem tiden, kunne også være et spørgsmål. Eller hvor mange gange har jeg flyttet, eller hvor kommer jeg fra, eller et eller andet. Et eller andet spørgsmål, du har på hjertet, som du gerne vil sende til mig. Kommentarfeltet. Kom glæde. Spørgsmål til dig fra mig bør jeg lave noget mere streaming? Bør jeg lave en stream? Nu har jeg lavet den to-tre stykker, og så har jeg lavet nogle sammen med Galaxy og sådan noget. Eller, eller anderledes med en stream, eller skulle jeg i det hele taget bare lave streams i stedet for? Eller ved siden af kommentarfeltet? Nu skal der dele lige fyldes op nede i det kommentarfelt, da jeg er sikker på, at der er masser af plads til at have masser af kommentarer fra alle sammen. Ja, tak. Og til dig derude, der eventuelt skulle være YouTuber og følger med. Jeg har brug for din hjælp til at lave de brumbaniske nyheder, som jeg gerne vil lave noget mere af. Jeg vil gerne brede det ud og gøre det større, eller gøre det større, men jeg vil bare gerne have noget, have noget andet fylde med. Så hvis du har lyst til at at rapporter, så skal du være hjertens velkommen til det, ved at hjælpe mig. Så ud i marken, find et eller andet, det kan være om hvad som helst. Hvis du finder det som ved en sjov indslag, kom med det. Gør det, gør det lille, gør det kort. Jeg har, jeg har øh, en, jeg har bedt om at, at lave et lille YouTube-klip til netop det her. Jeg står her nede ved vejen, og der kommer en bil. Der kommer en bil med. Der kommer en bil med. Og til studiet. Det må så være en trafikmelding. Ikke? Jeg tænker, vi har været en gang imellem. Og så er det bare, eller du kan være ude og så sige, ja, yeah, solen den skinner også i dag. Eller, ja, selvfølgelig, så regner det igen en dag, og tilbage til studiet. Et eller andet, hvor du bare tænker, det kunne være smadret skægt at putte ind. Øh, gør det med noget, med noget jokesmil på læben. Et eller andet, hvor man bare tænker, det, det kan bruges. Jeg forsøger at køre en eller anden form for, for joke omkring, øh, omkring de brumbaniske nyheder. Jeg har én ting tilbage på, på, på listen over, hvad jeg gerne vil fortælle dig i dag. Og jeg ved faktisk ikke engang, om jeg burde have startet med det her. Men, hvor er jeg til at finde hende? Altså, på landkortet nej. Det, det er ikke lige det, jeg mener, når jeg siger sådan. Hvad er det så, jeg mener, når jeg siger sådan? Jo, hvor er jeg til at finde hen? Jeg er til at finde på Spitshirt, hvor du kan støtte mig. Ved køb af t-shirts og jeg tror også, der er nogle andre merchandise derinde, som det hedder på engelsk, og, og tilbehør på dansk, som det også hedder. Jeg er til at finde på Instagram. Jeg er til at finde på Facebook. Jeg er til at finde på Twitter. Og jeg er til at finde på YouTube. Jeg har udvidet mit repertoire, eller hvad det hedder. Jeg har, jeg har udvidet min... min, min, min. Jeg forsøger at sprede, sprede tråden ud, og jeg har egentlig ikke rigtig fået lavet noget derinde nu, Men jeg er kommet på TikTok. Og for lige at få en lille griner ind, så har jeg spurgt en, om jeg må have lov at låne hendes klip, for jeg var flad af grin. Det var så galt, at, at, at øjenkrogene begyndte at svide. Ja. Og den vil jeg så egentlig spille for jer nu her. <tryk> Jeg var flad af grin, da jeg så det klip. 15 sekunder og ren humor lige der, det synes jeg, den, den er lidt skæg, og jeg, jeg var flad af grin. Og, og tanken bag det, og hvordan de finder på de her forskellige ting, jeg er virkelig fascineret af det faktisk, jeg har slet ikke fået lagt noget op. Og jeg tænkte, det skulle være stedet, hvor jeg kom af med sådan nogle kort, magværdige ting, der har gang mellem, for at ting og sager ind i hovedet. Så det er bare spontan klip, uh, uprofessionel lyd og uprofessionel video og vinkel og alt muligt, bare jøl og pang. Men det er bare der, hvor jeg skal af med det der, som jeg kører rundt med en gang imellem. Når jeg sidder for mig selv, så, så får jeg sådan nogle skrue idéer, hvor jeg bare sidder sådan, Iceberg, right ahead. Right what? Right ahead. Is that like right here or right ahead? Can I perhaps avoid this? That would be nice to know. Sådan en tanke for eksempel. Og gav den mening? Nej, det gjorde den egentlig ikke for, ikke for alle, men det gør den for mig, når jeg sidder ude i mit køretøj og sidder og tænker tanker, når jeg kommer forbi et eller andet. Ej, den kunne være sjov. For eksempel så sent som i morges, der sad jeg og sagde, Doc, altså, det kan jo både være Doc, og det kan være Ant, det kan være Doc det kan være The Doctor. Og så kørte jeg ellers bare alt, hvad jeg kunne finde på med D og Doc og, og sådan noget igennem. Og, og, sådan en tror jeg faktisk også kunne... Jeg sidder selv og finder det meget underholdende. Det er bare det der med, at jeg måske kunne komme af med det så er det ud af systemet, så er det væk. Og det tror jeg, det kunne være rart. Det tror jeg det kunne være rigtig rart at komme af med en gang imellem. Fordi det er ikke noget med at lave et YouTube-klip, og bare siger... Så sidder folk og tænker, what the what? Jeg tror, det passer så utrolig godt ind i TikTok, hvor alle andre, de laver mærkværdige ting og sager. Og jo, jeg er oppe i alderen, og mange siger, at det er til teenager, det er til børn, det til, til, Jeg har faktisk lagt mærke til, at der er mange voksne mennesker derinde, der også laver utrolig ustyrlige, uhyggelige ting hvor jeg også bare sidder og tænker, at det er voksen humor, det er fedt, og det kan jeg godt lide. Jeg tror, det var alt for mig for i dag. Så kan du nu gøre mig den tjeneste at smide en masse kommentarer ned i kommentarfeltet omkring de, de spørgsmål, der har været fra mig til dig, og det vil så sige, at du returnerer nogle spørgsmål. Så får du en like lige inde på facen af mig. Tusind tak for nu. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.